Kender du til mockups? I stedet for at tage et billede af dit maleri, det kunne være det her, og lægge op på Instagram på en ensfarvet baggrund, Så kan du vælge at bruge en mockup, som er et pænt billede af f.eks. en stue, et køkken, et soveværelse eller et hvilket som helst andet rum. Her kan du så sætte dit maleri ind i flotte omgivelser, så det bliver præsenteret på en smuk måde. Det er nemt, og det tager ingen tid. Først så vælger du den mockup, som du synes passer til dit maleri. Så uploader du dit billede, skriver målene på det, og sætter det ind på plads, hvor du synes det passer bedst. Downloader og gemmer dit billede. Klik på linket nedenunder, og du har din første mockup på 2 minutter, og du kan lege gratis med den i en hel uge. God fornøjelse!